angrebet virkede ikke. Uh-oh. Jamen, hvad skal vi så gøre nu? Tic-tac, Missy Cat. Tiden er ved at løbe ud. Okay, piger. Ønsk mig held og lykke. Nu går jeg op. Purin, vent. Vi er nødt til at udlægge den. Den puppe fungerer som et skjold. Vi kan ikke tilføje den kimære dødbringende skader, før den kommer ud. Hvad er der i vejen? I giver da ikke op nu, vel? Vi kan da ikke bare stå her. Han vil have os til at spilde vores kræfter. Vi skal slå til, så snart puppen åbner sig. Ishiko er vist forsinket som sædvanlig. Beklager, men udsigtsplatformen er lukket indtil videre. Men der er åbent i Sofia-butikken. Lykkes det? Jeg begynder at tro, at den puppe er en afledning. Ifølge de aflæsninger, jeg får fra Masha, er der adskillige kimærer dybt nede under tårnet. Jeg tror, de graver efter et eller andet. Flue aquakrystaller. Nok er den puppe en trussel. Men hvis de synekloner får fingre i blue aquakrystal, før vi gør, så... Ja, så er det verdens undergang. Jeg har fundet endnu en kimære! Endnu en! Se lige der! To nede under os, og en anden 30 km væk i nordlig retning. Nu ingen forhastede konklusioner. Bare hold øje med dem indtil videre. Jeg ser lige, hvordan pigerne klarer sig. Om ganske få øjeblikke vil mit lille kæledyr komme ud af sin puppe, og så vil den starte til inden det gør jeres yndelige lille by. I mennesker fortjener at blive stændige. Åh, Yama. Jeg glemte vores aftale. Jeg var lige med i en vigtig tale. Jeg bryder mig ikke om at blive afbrudt af din ynkelige lille kæreste. Bare rolig. Vi skal nok få ordnet den fyr, så du stadig kan nå din date. Tror du virkelig det? Du kommer jo altid lidt for sent, gør du ikke? Kom så, Pia. Lad os gå op i det høje gear. Ishiko skal til koncert. Hvor er I søde? Der bliver ingen koncert. Har den tingest ikke fundet den endnu? Noget er gået galt her. Hvad mener du? Så vidt jeg kan se, har den muldvarp gravet i cirkler. Kan jeg vide, om den overhovedet reagerer på blue aquakrystallet? Kisho sagde, den ville. Den er tilbage! Den har fundet noget. Hvad har du der, muldvarp? Hey, hvad gjorde du det for? Det er ikke andet end almindelig kvarts. Den ynkelige parodi på en kimære har aldrig haft evnen til at finde blue aquakrystal. Betyder det, at... Kishu har lukket os ud på det, som mennesker de kalder et vildspor. Dig kan jeg ikke bruge til noget. Hvad sker der nu? Kimærens signaler forsvandt pludselig fra radaren. Hvad gjorde de? Men der er en stor koncentration af energi over os. Møllet er på vej ud. Nu sker det vist. Se lige. Nu kommer den tængest ud! Den må være blevet svækket af forvandlingen. Lad os så ordne den! Så kunne du! Du kan tro nej. Ha!
Prøv at lande på benene denne gang, Missy Cat.